Ishi er jo en af mine egne hunde. Det er jo sjældent, at jeg egentlig rent faktisk viser en af dem. Ikke, de, I ser jo, hvordan de arbejder. Men de arbejder jo ikke sådan af sig selv jo. De er jo faktisk blevet trænet til de forskellige ting, som de egentlig skal. Og det er jo... Ishi er jo en af dem, som der arbejder med hunde, der også er aggressive, eller laver udfald mod andre hunde, om du vil, er nervøs og alle de her ting. Så han skal jo kunne en hel masse ting. Han skal jo for eksempel kunne gå på begge sider af mig, han skal i hvert fald høre efter, hvad jeg siger, og jeg skal kunne bede ham om at gå væk fra mig, fordi jeg står med en anden hund i en snor her ved siden af mig, der hvor han ligger nu. Der plejer jeg jo så at stå med en anden hund. Det her, det er så min egen dreng. Og jeg vil egentlig godt lige prøve at vise lidt, hvad det er, at jeg har lavet lidt med ham. Simpelthen bare for at, så kan I se, hvad, når jeg nu siger nogle forskellige ting, at det er jo ikke tilfældigt, det vi siger, det vi gør. Det er jo simpelthen for, at det er, at han stoler 100% på, at det, jeg siger og det, jeg gør, det er det, vi gør. Så, Ishi. Slå mig på låret, betyder, at han skal komme herop. Og han vil jo gerne arbejde for godbider, den her dreng, ikke? Og han går jo selvfølgelig, hvor jeg går, hvis det er, jeg beder ham om det. Og I kan også se, at nu står jeg med hænderne i lommen, går baglæns. Plads. Så går vi egentlig bare rundt om os selv. Lige så stille og roligt. Sådan der. Det får han lige en for. Sådan der. Og han kan også godt lide at blive tændt lidt. Så jeg tænder ham lidt. Han står og keder sig lidt og laver de her ting. Så jeg siger, plads. Kom. Her skal han jo kunne gå på højre side, når jeg siger plads og slår mig på den her, fordi at der jeg går med den her hund, og så når vi kommer så langt i træningen, så skal han jo egentlig gerne kunne gå på højre side, så når jeg siger plads til ham, plads, skal han blive gående på den her side. Og hvis jeg så vælger at sige, nu skal han sådan set gå på den anden side, så slår jeg mig på låret, og har egentlig bedt ham om at gå der. Kom dreng, kom. Kom, plads. Så tager vi ham ind igen. Lige laver lidt sjov, fordi at, det kan han også godt lide. Det er bare for at vise, at når vi går ind her og laver de her ting. Kom dreng, kom plads. Og derfor er det vigtigt, hvad for et lår du slår på. Vi kan også lave noget andet sjov og sige. Kom, ind. Kom. Kom. Dæk. Alle de her lyde skal han også være ligeglad med. Bliv. Og alt sådan noget her, ting og sager, også selvom han bliver ramt omkring en bold, der bliver kastet, eller et stykke træ, eller nogle andre ting. Han skal egentlig være ligeglad. Det eneste, der handler om i hele verden, det er, at jeg skal bare holde øje med og høre, hvad far siger. Og nu spredte jeg lige hans ben. Bare for at... Jeg har ikke taget ham på poten, ikke? Og alt det, vi går og laver, han skal bare holde øje med, hvad det er, jeg laver. Fordi et, så er det også med til, at de andre hunde, som jeg går og træner, de synes, det er en mærkelig adfærd, at vores hunde ikke kigger på dem, men at... Hov, Ishi, kom. Kom, plads. Der, dæk. Dæk. Han er ikke verdens hurtigste hund, men han gør tingene. Men han er heller ikke en LP-hund, og det skal han heller ikke være. Han er jo en træningshund på andre træningshunde. Og det er det, der er væsentligt vigtigt. Hvor kom jeg til? Jeg kom dertil, at det er, at han skal, det er mærkeligt for de andre hunde, at det er, at de ikke er interessante for vores hunde. Så vores hunde kigger jo egentlig, eller mine hunde, kigger jo på mig. Og det gør jo, at de andre også bliver lidt afslappet, fordi til den, nå, okay, jeg er slet ikke interessant. Nej, det er du ikke. Skal prøve at se, nu sender jeg ham lige op ad den trappe herhen. Nu tror jeg, kameraet skal følge med, ellers så kan du ikke nå det. Så er jeg med herud. Plads. Kom. Og så sender jeg ham op ad trappen der. Op. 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 Bliv. Sådan der. Bliv. Nu skal jeg prøve at se, om han kan bakke op. Eller i hvert fald bede ham om at gå længere op. Back op.
Back up. Back up. Back up. Sådan der. Så ved han godt, at det er deroppe, det skal være, ikke? Og så er det sådan. Så kalder jeg ham ned foran mig. Hip. Tak. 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 Der er også nogle hunde, der engang imellem skal gøs lidt af. Og det vil sige, for at se, hvor langt at de er kommet, om de kan håndtere de andre hunde. Halse. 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 Sådan. Værsgo. Det er godt. Tak. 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 Det var en god videre. Stå. Stå. Så slutter jeg altid af med en helt speciel ting, hver gang jeg har trænet med ham. Så skal I bare se, hvad jeg slutter af med, fordi det er noget af det, han egentlig arbejder for i det hele taget. Det er, at jeg eksempelvis i det her tilfælde går herind. I kan se, han ved godt, hvad der skal ske. Jeg sætter mig ned på knæ. Og så laver vi den her. Og så får han lige lidt massage. Og det her krammeri her, det er jo en del af hele træningen. Det er sådan set det, han arbejder for i sidste ende. Og så tager jeg ham herop. Store dreng. Du er godt, dreng. Sådan det her. Ja, sådan det her, dreng. Og det er vores måde at slutte af på. Så hvis I finder jeres egen måde, så er det helt fint. Det gør bare, at det er det, hundene de gider arbejde for. Kom, ned. Sådan. Så, afsted, skat. Nu ved han godt, at ikke mere arbejde. Og jeg fedtede i hele hovedet. Og sådan ender det hver dag. Sådan er det. Så det var bare lige for at vise Ishi lidt. Han er ikke nogen perfekt hund. Han er for mig en genial hund, og jeg elsker simpelthen den dreng overalt på jorden. Sådan er det bare. Ikke at jeg ikke elsker de andre, det gør jeg. Fordi jeg har hver mit forhold med hver min hund, ikke? Så, men nu ved han godt, at han ikke skal arbejde mere. Det er slut. Så det var bare lidt hygge. God dag og god træning til jer andre.